Der er aftensmad. Jeg skal lige købe burning bun. Jeg kommer lige om lidt om 2 sekunder. Så lad der gå. 2 hours later. Hvad? Burning bun er ikke i shoppen. Michael, klokken er 1. Hvad? Jeg tænker, vi skal i seng. Husk like og subscribe, hvis I synes, det var sjovt.